Sundhedsdoktor leverer sundhedsordninger til nogle af Danmarks største og mest krævende virksomheder. Når Sundhedsdoktor vælges som leverandør igen og igen, er det fordi, vi har fokus på at sænke sygefraværet og flytte medarbejderne. Når man har taget imod sundhedstilbuden, så har man det bedre, og så yder man også bedre på arbejdspladsen. Så man kan sige, at som virksomhed får vi jo også noget ud af det. Vi har også kunne se, at sygefraværet i nogle grupper er blevet reduceret meget væsentligt, så der mærker vi jo også en meget kontant, kan du sige, effekt for virksomheden af, at man arbejder med sundhed. Sunde medarbejdere er med til at skabe en sundere virksomhed, også økonomisk set. Det er helt klart win-win. På Sundhedsdoktor har vi stor erfaring i at skræddersy ordninger, der passer til den enkelte virksomhed. Mest populært er et årligt sundhedstjek, hvor medarbejderne får en status på deres sundhed og en handlingsplan om, hvordan de kan gøre det bedre. Også behandlingsordninger med fysioterapi, massage og kiropraktik på arbejdspladsen er populære, fordi de fanger mange skavanker i opløbet, før de bliver til sygedage. Blandt de mange andre ydelser, man kan bygge ind i en sundhedsordning fra Sundhedsdoktor, er muligheden for at få stillet en hurtig diagnose ved sygdom og sikre, at behandling kommer i gang så hurtigt som muligt for at spare sygedage. Som direktør for Sundhedsdoktor har jeg et eneste fokus hver eneste dag, jeg møder på arbejde. Og det er, at vores kunders medarbejdere bliver sundere, får mere energi og har det godt i hverdagen. Chris McDonald er med på holdet i Sundhedsdoktor. Motivation er omdrejningspunkt for alt. Dels kickstarter den kendte sundhedscoach mange af vores sundhedsordninger, men nok så vigtigt, så står han for at uddanne vores sundhedspersonale i evnen til at motivere de folk, de har med at gøre. Hvis du er interesseret i at høre mere om en sundhedsordning ud over det sædvanlige, så kontakt Sundhedsdoktor og få et tilbud på en ordning, der passer til din virksomhed.